Grunden til, at det her projekt hedder Lyden af de skuldre, vi står på, som jo er en lidt finurlig abstrakt titel, er, at det vi gerne har ville prøve, det er at tage de her gamle sange og salmer, som ligger i vores sangskat, og så prøve at sige, hvad hvis man ikke fokuserer på ordene for en gangs skyld, men kun på lyden og på melodierne? Og hvad hvis man fjernede det støv, nogen synes, det er, at de altid bliver fremført i sådan et kirkerum med orgel og så videre sat til. Men hvis man ligesom gik ind til den melodiske kerne og egentlig bare lavede et nyt hit ud fra de melodier, hvad vil der så ske? Det er eksperimentet i det. Vil du ikke sige det? Jo, og så kan man sige, at det med skuldrene er et forsøg på at fornemme, hvad det er for et stræk, der er i, ligesom, hvor de her sange har været sunget igennem tider, og hvordan man på en eller anden måde igennem fællessangen også har sunget de samme sange igen og igen, igennem generationer, og at det på mange måder er noget, der ikke er tænkt, men noget, der ligger i ens krop, fra man har været barn også og fået sunget sange for sig.